stod der. Skulle jeg nogensinde se dig mere? Hun sagde det stopper her. Sig farvel. Mit navn er Kat Alexandrine Daneskjold Samsen. Jeg taler dansk med en meget kraftig accent. Jeg beklager, vi tager det på engelsk. It has been such a great pleasure to design a piece of jewelry in collaboration with Jewelry by AD, especially this project that is dedicated to charity. Charity is important. I'm ambassador for Red Cross, and with my design project, I wish to support children in need. And there are many of them out there, also around the corner from where you live. We do need to support children. They are our future. For this cause, I have designed a special bracelet. When designing it, I did it out of my heart, actually thinking of you, all of you, because I want this bracelet to bring you luck. Luck always. And these words, luck always, I have engraved in the bracelet and placed aside of a symbol for good luck and good fortune. I hope you like it. My bracelet is available at the selected stores from August 17th, but already today you can pre-order it. So with these words, I wish you all the best luck, and please support children in need by supporting this project. Thank you. Kan du huske, da du var barn eller ung og læste en bog, som komplet ændrede dit liv, fordi den åbnede verden for dig på en ny måde og gav dig nye måder at se på dig selv og andre mennesker på? Mit navn er Mette Holbæk, og jeg arbejder med at sælge og markedsføre bøger på Danmarks største forlag, Gyldendal. Og jeg er med i det her projekt med dette smykke, som er lavet særligt til folk, der elsker at læse. Det er sikkert dig, det er i hvert fald mig, og masser vi kender. Og pointen her er, at overskuddet for smykket går til en organisation, der hedder Læs for Livet. Læs for Livet har eksisteret siden 2012, og formålet med det arbejde, der foregår der, er at bygge biblioteker til børn og unge, som er i udsatte situationer. Det vil sige at stille biblioteker op med donerede bøger på børnehjem og døgninstitutioner, i fængselsbesøgsrum, alle mulige steder, hvor børn, der er presset af omstændigheder, de ikke selv kan gøre noget ved, kan læse, det vil sige opdage litteratur, åbne bøger, de måske ikke havde fået adgang til. Det hjælper Læs for Livet med. Kan du huske dengang, der var en bog, der ændrede noget for dig? Den situation vil vi gerne være med til at støtte. Og derfor kan du overveje at købe denne læsehestehalskæde. Så støtter du Læs for Livet og deres arbejde. Indtil videre, siden starten, har Læs for Livet bygget over 70 biblioteker på steder, hvor udsatte børn og unge lever. Det vil jeg gerne være med til at støtte, og det håber jeg også, du vil. Bygget på styrke og vilje, og alt det vi skulle blive. Hej, jeg hedder Shirley, og jeg er sangerinde. Jeg har valgt at designe en lille drømmefanger i forbindelse med Jewelry for a Good Cause, og min halskædes overskud skal gå til børnehjælpsdagen. Jeg har designet det her lille smykke på den måde, at stjernen skal repræsentere børnene, som bliver passet på af en ring af voksne ude omkring, indtil de er store nok og stærke nok og har fået redskaber til at kunne klare sig igennem livet. Og derefter så bliver de små fjer, der daler fint og stille ned i det fine nye liv, som de forhåbentlig skaber for sig selv. Det er nemlig deres valg, om de vil gøre noget bedre for dem selv, end det de startede ud med. Så jeg håber, I vil støtte op omkring børnehjælpsdagen og det fine smykke. Jeg ved, at de vil betyde alt for ungerne, og det vil betyde rigtig meget for mig. Så støt 499. Greb i lommen. Hej, jeg hedder Lasse Spangenberg. Jeg er designer. Jeg har valgt at designe et smykke i samarbejde med Anne Mette, som jeg synes, der
kendetegner mig, min tøj, min mode, stilen, som jeg designer kjoler ud fra, det klassiske, tidsløse, som jeg synes, hver kvinde burde have. Smykket har lavet af en ørering, og du kan skille den ad, så den bliver større og mindre, alt efter om du vælger at bruge vedhænge eller hvordan det er. Overskud for den ørering går til Astma- og Allergiforbundet. Jeg er selv astmatiker, så det står mit hjerte meget nær og meget naturligt for mig at støtte det forbund. Men husk at købe det. Alle skal være smukke. Hej, jeg hedder Camilla Mionar, og jeg har sammen med Anne Mette Djernes designet den her meget smukke ring, synes jeg selv. Jeg har sammen med min datter, Sofie, valgt, at overskuddet for salg af den her ring skal gå til en organisation, der hedder Kids Aid. Og det har Sofie og jeg, fordi hun mistede en meget god kammerat, en klassekammerat, for et halvt års tid siden. Han døde af cancer, og han tilbragte det sidste år af sit liv på et hospital. Og det var et meget langt år. Det var rigtig, rigtig svært, også for hans klassekammerater. Men heldigvis så skete der nogle ting på hospitalet, der en gang imellem gav ham lov til, bare for et kort øjeblik, at glemme den her sygdom. Og det er det, der er så vigtigt. En ting er, at der er masser af børn og unge, der bliver syge i Danmark, men det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi hjælper, når de er syge, så de får lov til stadigvæk at være børn, når de har mulighed for det. Og det er noget af det, Kids Aid er rigtig gode til. Så derfor har vi valgt den her organisation, og derfor vil jeg opfordre alle jer til at købe ringen. Forhåbentlig også, fordi jeg synes, den er rigtig smuk. Det er guld og så en månesten. Der er også noget magisk over en månesten. Og så er det jo en oplagt gave, det synes jeg, hvis man har en veninde eller en mor eller en søster, man gerne vil få kigget. Husk det nu. Jeg hedder Sasha Dupont, og jeg er rigtig glad og stolt, fordi jeg har fået lov til at være med i det her Jewelry for a Good Cause. Jeg har designet en halskæde til fordel for dyrenes beskyttelse, og jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen er vilde med den og går ud og køber rigtig mange af dem, så vi sammen kan bakke op om det gode arbejde, som dyrenes beskyttelse de gør. Så ja, det håber jeg, I vil. Hej hej. Hej, jeg hedder Anne Mette Djernes, og jeg designer smykker hos Jewelry by AD og har lanceret projektet Jewelry for a Good Cause, som du også kan se her bag ved mig. Jeg har selv valgt at designe et armbånd, hvor overskud går til Alzheimerforeningen, og det er altså ikke fordi jeg selv lider af det, og ikke kan huske, at jeg også støttede op om det sidste år, men jeg har også valgt det i år, og jeg vil gerne sætte fokus på det. De har netop lanceret et nyt koncept, der hedder Demensven, hvor man kan gå ind og blive ven til en, der er dement. Og det synes jeg, I skal gå ind og læse lidt mere om inde på vores hjemmeside, og eventuelt på Alzheimerforeningens hjemmeside. Og armbåndet kan købes allerede nu i vores webshop, og du får det så først til august. Men i hvert fald kan du præreservere det nu. Og ellers så håber jeg bare, at I vil blive glade for alle de flotte smykker, der er designet, og må ikke der skulle være et enkelt eller flere, der faldt i jeres smag. Men ha' det godt, og vi glæder os til at vise jer det dejlige projekt. Hej. Men jeg var kun et barn, da min mor tog min arm, og på et splitsekund slog ihjel. Billedet på en rigtig familie.